højdepunktet i vores dag, enten vi kan være med i kirken eller ej, sidder derhjemme og modtager den åndelige kommunion og Jesu nærvær i hjemmet, så er fejringen af denne hellige messe vores messe, som vi er fælles om, din og min og hans messe, som vi deltager i med ånd og sjæl og legeme i dette nådens øjeblik, hvor vi fejrer barmhjertighedens søndag. Barmhjertighedens søndag blev indført af pave Johannes, den hellige pave Johannes Paul II i år 2000. Den 30. april år 2000 indførte han barmhjertighedens søndag på foranledning af den polske nonne, søster Faustina Kowalska. Søster Faustina havde igennem en årrække haft åbenbaringer. Hun levede fra 1905 til 1938. Faustina havde åbenbaringer af Jesus, som nu er nedskrevet i hendes dagbog, som er anbefalelsesværdigt. Hvor Jesus siger til hende på et tidspunkt, at hun skulle få denne fest indført og et billede malet af ham. Og hun adlød, og barmhjertighedens fest blev så indført. Og præsterne bliver netop opfordret i dag til at prædike barmhjertighed. Guds barmhjertighed, Guds barmhjertighedsfest, og det er jo, hvad Gud er. Hans største egenskab og fineste egenskab, smukkeste egenskab er barmhjertighed. Ofte har vi et billede af Gud, der sidder deroppe med den løftede pegefinger og jagter os mennesker her på jorden. Det kan godt være, at han jagter os, men så er det en kærlighedens jagt. Han er ikke den diktator, der sidder og prøver på at jagte os, men han kommer til os som barmhjertighedens Gud, barmhjertighedens Herre og Mester. På alteret i dag så står der en blodrelikvie af pave Johannes Paul II. Vi er så privilegeret her i Esbjerg og have en sådan blodrelikvie. Jeg var selv nede og hente den med pastor Jan Salewski, min gode ven fra Polen, år tilbage, hvor vi var nede i Krakow og hente denne blodrelikvie hos kardinalen, pave Johannes Paul II, gode ven gennem mange år, og hans sekretær. Fordi da paven døde, havde man taget nogle ampuller i forbindelse med hans sygdom, havde man taget 5 ampuller af blod, som skulle være brugt til at hjælpe paven på et senere tidspunkt med nogle blodtransfusioner. Men da han så døde, besluttede hans kardinalven, at dette blod skulle bruges til relikvier. Og det er første grads relikvier. Beder også både under messen i dag om pavens forbøn for vores anliggender, men så sandelig også den hellige søster Faustina for alle vores anliggender. Og særligt selvfølgelig det anliggende, der ligger os mest på sinde i øjeblikket, at virusen den må stoppe helt, at kæden må blive brudt, og i Jesu navn, at virusen må stoppe. Og vi er taknemmelige for den udvikling, der er i Danmark, og beder om, at den tendens også må sprede sig ud over den ganske verden. De tiltag, regeringen har taget, og de bønner, vi har bedt, brødre og søstre, gør en forskel. Det er det, vi ser i øjeblikket. Det går den rigtige vej. Så lad os blive ved at folde vores hænder. Lad os blive ved at være udholdende, både i tro, håb og kærlighed, udholdende i bønnen. Lad os bede om tilgivelse for vores synder, så vi med rent sind kan fejre denne hellige messe. Jeg bekender for Gud den almægtige, og for jer, mine brødre og søstre, at jeg ofte har undladt det gode, eller gjort det onde. Jeg har syndet i tanke, ord og gerning, ved min skyld, ved min skyld, ved min store skyld. Derfor beder jeg den hellige Jomfru Maria, alle engle og helgener, og jer, mine brødre og søstre, at bede for mig til Herren og Gud, den almægtige Gud, forbarme sig over os, forlader os vores synder og fører os til det evige liv.
Tak for påskefasten, som vi har fejret. Og fordi du ved den styrker troen i det folk, som er helliget dig. Lad det nye liv, som du har givet os, vokse i os, så vi alle til fulde må fatte, at vi er døbte med Jesu dåb. Genfødte hans ånderløs døbte ved hans blod. Han, som lever under med dig i helligåndens enhed, en Gud fra evighed til evighed. Amen. Læsning af apostlenes gerninger. Brødrene holdt fast ved apostlenes lære og fællesskabet, ved brødets brydelse og ved bønnerne. Hver og en blev grebet af frygt, og der skete mange tegn og under ved apostlene. Men alle de troende var sammen, og de var fælles om alt. De solgte deres ejendom og ejendele og delte ud til alle efter enhvers behov. De kom i enighed i templet hver dag. Hjemme brød de brødet og spiste sammen, og jublende og oprigtige af hjerte priste de Gud, og havde hele folkets yndest. Og Herren føjede hver dag nogle til, som blev frelst. Dette er Guds ord. Vi synger nummer 392. Læsning af apostlen Peters første brev. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Fader, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde, til en uforgængelig og ukrænkelig og uvisnelig arv, der ligger gemt i himlene til jer, som af Guds magt ved troen bevares til en frelse, der holdes rede til at åbenbares i den sidste tid. Der skal I juble. Skønt I nu en kort tid, hvis det skal være, må lide under prøvelser af mange slags. For at jeres tro, der er mere værd end det forgængelige guld, der dog prøve
bestå sin prøve og blive til pris og herlighed og ære, når Jesus Kristus åbenbares. Ham elsker I uden at have set ham. Ham tror I på nu uden at se ham. Men I skal juble med en uudsigelig glæde, en uudsigelig forklaret glæde, når I kommer frem til troens mål, jeres sjæles frelse. Det er Guds ord. Om aftenen, den samme dag, den første dag i ugen, mens disciplene holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne, kom Jesus. Stod midt i blandt dem og sagde til dem, fred være med jer. Og da han havde sagt det, viste han dem sine hænder og sin side. Og disciplene, de blev glade, da de så Herren. Og Jesus sagde igen til dem, fred være med jer. Som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Og da han havde sagt det, blæste han ånde i dem og modtog Helligånden. Blæste han ånde i dem og sagde, modsag Helligånden. Forlader I nogen deres synder, at I dem forladt? Nægter I at forlade nogen deres synder, at I ikke forladt? Thomas også kaldte de dem og en af de 12 havde ikke været sammen med dem, da Jesus kom. De andre disciple sagde til ham, vi har set Herren. Men Thomas sagde til dem, hvis jeg ikke ser navlemærkerne i hans hænder og stikker min finger i navlemærkerne og stikker min hånd i hans side, tror jeg det ikke. 8 dage efter var hans disciple alle samlet, og Thomas var sammen med dem. Der kom Jesus, mens dørene var lukkede, og stod midt i blandt dem og sagde, fred være med jer. Derpå sagde han til Thomas, ræk din finger frem. Her er mine hænder, og ræk din hånd frem, og stik den i min side og vær ikke vantro, men troende. Og Thomas svarede, min Herre og min Gud. Jesus sagde til ham, du tror, fordi du har set mig. Salige er de, som ikke har set og dog tror. Jesus gjorde så mange andre tegn, som hans disciple så, dem er der ikke skrevet om i denne bog. Men dette er skrevet, for I skal tro, at Jesus er Kristus, Guds søn, og for at I, når I tror, skal have liv i hans navn. Dette er vor Herre Jesu Kristi evangelium. Brødre og søstre, i disse dage fejrer de ortodokse påske, så vi forener os også med de ortodokse kristne i dag. Og lysunderet har fundet sted igen i
gravkirken i Jerusalem. Man kan se det på YouTube. Hvordan dette lys kommer ind i gravkirken pludselig og på mirakuløs vis tænder patriarkens lys, og derefter de omkring liggende menneskers lys, som de står med i hænderne, ganske få i år på grund af coronakrisen. Men det skete, og sådan er det jo, brødre og søstre. Det skete, og det sker. Gud holder jo ikke op med at handle. Og jeg skal da love for, at med den fest, der blev indført her den første søndag efter påske, er der et budskab til hele menneskeheden om, at Gud vil noget med hver enkelt af os. Han vil noget særligt på denne søndag med hele menneskeheden. Gud vil gerne ud med et budskab nu, brødre og søstre. Og det er det, vi er bærere af. Altså kirken bærer dette budskab. Præsterne bærer dette budskab. Et hvert døbt menneske bærer dette budskab. At Gud kommer os i møde i hans store barmhjertighed. I en række åbenbaringer til søster Faustina Kowalska i 30'erne bad Jesus om en særlig fest, som skulle fejre søndagen efter påsken. Altså hvide søndag kaldte man tidligere denne søndag, hvor mange børn fik deres første kommunion. I går skulle vi jo øvrigt have haft firmelse her i kirken, som måtte aflyses. Og vi tænkte også på jer firmanter, der sidder derude. Og I fik ikke jeres store dag i første omgang, men den kommer i oktober måned, så vær ved godt imod. Festen for Guds barmhjertighed blev indført af pave Johannes Paul II, og bed gerne en bøn til ham. Han har en kraftig forbønskraft hos Gud i himlen, og på forbøn af pave Johannes Paul II beder vi for alle jeres intentioner denne morgen, at paven vil med sin forbøn skænke jer og os den nåde, som vi har allermest brug for netop nu. Han helgengår samtidig den 30. april 2000 søster Faustina Kowalska den første helgenkåring i det nye årtusind, og paven overraskede alle ved at indføre denne fest, gældende for hele kirken. Og han gjorde det i Rom og ikke i Polen, for at understrege universaliteten af denne fest. Altså, det er ikke kun en fest, som skal fejres og bliver fejret i Polen, men en fest, der er indført i kirkens kalender for hele den universelle katolske kirke og alle mennesker i øvrigt er gået vilje. Han skrev i 1980 den store pave, som jeg havde lejlighed til at trykke i hænderne, da han var her i Danmark i 1989. Jeg holdte hans mikrofon i 2 timer under messen oppe på Ø. Der er sikkert nogle af jer, der genkalder denne messe. Og paven, han tog ofte min hånd, når han skulle have mikrofonen flyttet. Og efter messen fik vi lejlighed til at hilse på paven. Og det var et stort øjeblik. Jeg glemmer aldrig de øjne, der kiggede, disse blå barmhjertigheds- og kærlighedsøjne, der kiggede ind i mine, i øvrigt også blå øjne. Og det var et meget smukt øjeblik, fordi jeg mærkede pavens nærvær. Han var jo vant til at tale med de store mennesker, regeringslederne og hvad ved jeg. Men han mødte sig sandelig også både den lille Benny og pastor Tyren og nogle af os, der var til stede deroppe på Indgang, helt nede på det nære plan. Og så kunne han også møde med et blik, der talte sit eget sprog. Budskabet om den guddommelige barmhjertighed har altid stået mig nær, sagde paven. Og jeg tog det med mig til Peters stol. Og det har på en måde formet billedet af dette pontifikat, sagde han dengang. Altså hans eget pontifikat.
var jo netop præget af barmhjertighedens budskab, og den inspiration, han også selv havde fået ved at læse søster Faustinas dagbog. Og så den 22. februar 1931, der åbenbarer Jesus sig for Faustina, og han giver hende en helt konkret opgave, nemlig at udbrede læren om Guds barmhjertighed. Og jeg så Herren Jesus klædt i en hvid klædning, og hvis I kigger på min messehale her, så har jeg jo denne messehale på i dagens anledning, hvor der udgår de hvide stråler og de røde stråler fra Jesu hjerte. Og det er et billede, ser I også. Det står foran alteret her om lidt, når kameraet bliver flyttet. Men jeg så Herren Jesus klædt i en hvid klædning, og den ene hånd, den var løftet. Den ene hånd var løftet, som for at velsigne, og den anden, den rørte klædningen på brystet. Og under klædningen, som ved brystet var trukket let til side, udgik der 2 store stråler, en rød stråle og en bleg stråle. Jeg holdt i stilhed mit blik festet på Herren. Min sjæl var slået med ærefrygt, men også med stor glæde. For efter en stund sagde Jesus til mig, mal et billede efter det forbillede, du ser, med teksten, Jesus, jeg stoler på dig. Efter messen vil vi bede barmhjertighedens rosenkrans og litaniet til Jesu barmhjertighed, hvor vi netop flere gange udtrykker de samme ord. Jesus, jeg stoler på dig. Jesus, jeg har tillid til dig. Jesus, ufam Tobi. Jeg har holdt i stilhed mit blik festet på Herren. Min sjæl var slået med ærefrygt, men også med stor glæde. Samtidig giver Jesus udtryk for sit ønske om, at der skulle indføres en særlig fest for barmhjertigheden. Jeg ønsker, at der skal være en barmhjertighedens fest. Jeg ønsker, at dette billede, som du skal male med en pensel, bliver højtideligt velsignet på den første dag efter påske, og jeg velsigner nu dette billede foran alteret her i Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Denne søndag skal være barmhjertighedens søndag. Jeg ønsker, at præster skal forkynde syndere denne min store barmhjertighed. Syndere skal ikke være bange for at nærme sig mig. Vi er alle syndere. Men Jesus havde en særlig invitation, også på denne barmhjertighedens søndag, at han ønskede, at alle dem, der var kommet langt væk fra ham, kom tilbage til ham. Det kan være katolikker i vores egen menighed og i vores egen sammenhæng, der har forladt kirken. Det kan være alle dem, der er derude, der endnu ikke er kommet til tro på Jesus. Det var dem, han talte om, når han talte om, at syndere skulle vende tilbage til ham. Men også os, der er faldet fra troen, men også os, som jo igen og igen har brug for hans barmhjertighed, og har brug for at gå til skrifter, og har brug for at have tillid til ham. Og de elementer er også til stede i dagens evangelium. Vi hører, hvordan Jesus siger til dem, forlader I nogen, der er synder, er de dem forladt. Nægter I at forlade nogen, der er synder, er de ikke forladt. Altså, her har vi skriftemålet. Og længere nede, der har vi den tvivlende Thomas, min Herre og min Gud. Salige er de, som tror, uden at have set, altså tillid. Skriftemålet og tillid, 2 af de elementer, der er grundlæggende for denne barmhjertighedsfest. Jeg ønsker senere at forklare Jesus Faustina på hendes skriftefars opfordring betydningen af de 2 stråler, mens jeg bad, hørte jeg disse ord inden i mig. De 2 stråler betrænger blod og vand. Den blege stråle for det vand, der gør sjælen retfærdig, altså dåben. Den røde stråle står for det blod, der er sjælenes liv, altså eukaristi. Og disse 2 stråler udgik fra min kærlige barmhjertighedsdybder, da mit forpinte hjerte blev åbnet på korset af en lanse. Menneskeheden vil ikke opnå fred, før den med tillid vender sig til min barmhjertighed. Forkøn, at barmhjertighed er Guds største egenskab. Hør efter. Forkøn, at Guds barmhjertighed er hans største egenskab, brødre og søstre. Det skal vi tage til os derude. At hans største
største egenskab er barmhjertighed. Hans største længsel er efter at være i fællesskab med dig. Han elsker dig, og han kommer dig i møde lige netop nu. I slutningen af hendes liv siger Jesus, hvor jeg dog længes efter sjælenes frelse. Skriv, at jeg ønsker at udgyde mit guddommelige liv i den menneskelige sjæl, og helliggør den, hvis blot de er villige til at tage imod min nåde. De største syndere ville opstå stor hellighed, hvis de blot ville stole på min barmhjertighed. Så der er ingen synd, der ikke kan tilgives. Røveren på korset havde begået en alvorlig forbrydelse, og han fik tilgivelse. Det gjorde jeg også selv i tidernes morgen, og også haft brug for det hele vejen igennem mit præsteskab og bede om tilgivelse for mine synder. Min glæde er at handle i en menneskelig sjæl. Det er stærkt det her. Min glæde er at handle i en menneskelig sjæl og fylde dem med min barmhjertighed og retfærdiggøre det. Mit rige på jorden er mit liv i den menneskelige sjæl. Wow. Mit rige på jorden er mit liv i den menneskelige sjæl. Det er der, Jesus har etableret sit rige, enden i dig, gennem dåben og gennem din trofasthed over for ham, og kirkens øvrige sakramenter. Din trofasthed over for den hellige kommunion, når du kan modtage den, men modtage den derhjemme på åndelig vis i dag, og du modtager en stor velsignelse. Læs i Bibelen, og når du har mulighed for det, så går du til skriftet igen, og vi beder, og vi faster. Det er de grundelementer, der gør, at du og jeg, vi forbliver trofast over for ham. Den sjæl, som på denne dag kommer til skriftet og modtager den hellige kommunion, og når du har længslen efter at komme til skriftet, du har længslen efter at komme til kommunion, tror du så ikke også, at Jesus giver dig den velsignelse, når du nu er på grund af coronakrisen ikke kan komme i kirken? Jo, selvfølgelig gør han det. Han er jo barmhjertighed. Han er ikke den, der sidder med den løftede finger og siger, nu kan du ikke komme til kommunion hen i kirken, og nu velsigner jeg dig ikke længere. Nu kan du ikke komme til skriftet, fordi skriftestolen er lukket. Nu velsigner jeg dig ikke længere. Selvfølgelig gør han det. Det har noget at gøre med vores indstilling til ham. Det liv, han lever i din sjæl. Og der indbyder han dig den tillid til hans barmhjertighed. Selvfølgelig skal du skynde dig, lige så snart det er muligt igen, at komme til skriftet og komme til messe og få eukaristien. Og i øvrigt er det jo også stadig muligt at komme til skriftet hos præsten. På denne dag er alle Guds sluser åbne, og det er nu, hvorfra nådegaver flyder. Tag imod de nådegaver. Tag imod de nådegaver, der kommer fra oven nu. Gid ingen sjæl må frygte sig for at nærme sig mig. Denne fest kommer af min barmhjertigheds inderste væsen til trøst for hele verden. Og det er det budskab, vi sender ud her fra Esbjerg i dag, til hele menneskeheden og til hele verden. At Guds barmhjertighed kommer dig også i møde i denne krisetid. Guds barmhjertighed er stærkere end alt, hvad der kan adskille os fra ham. Grib denne barmhjertighed, brødre og søstre, åbn dit hjerte og grib den nåde, som kommer dig i møde netop nu. Vi beder selvfølgelig i denne tid om Guds barmhjertighed over alle, der lider under virusen. De smittede, at de hurtigt må blive raske. For sundhedspersonalet, at de må få styrke. For de sørgende, at de også må få styrke, for alle de afdøde, at de må modtage nåden, således at de kommer ind til Jesus i himlen. Alle dem, som pludselig er døde helt alene. Tror jeg ikke, at hans barmhjertighed kan nå dem? Selvfølgelig kan den det. Og det er det, vi også beder om i dag. At hans barmhjertighed når de afdøde såvel som de levende. Og så beder vi om en bølge af omvendelser til Guds barmhjertighed. En bølge af kærlighedens gerninger, barmhjertighedens gerninger, som er en følge af, at vi selv oplever barmhjertighed, så skal vi også være barmhjertige over for andre. Der skal jo være en overensstemmelse mellem den tro, vi bekender
taler, og den tro, vi lever. Og brødre og søstre, det er, hvad han vil fortælle os i dag, at den overensstemmelse, den indbyder han i vores hjerter, han lever i vores sjæle. Han har etableret sit rige ind i hver enkelt af os, og nu vil han etablere dette rige i alle menneskers hjerter. Og det er vores bøn denne morgen. Kom, Herre Jesus, og kom snart, og gør dit vidunderlige arbejde ved Helligåndens kraft i vores hjerter. Amen. Så vil vi bede trosbekendelse. Jeg tror på Gud, den almægtige Fader, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn og Herre, som er undfanget ved Helligånden og født af Jomfru Maria, og lidt under Pontius Pilatus, blev korsfæstet, død og blev begravet, nedfor til dødsriget, opstået på den tredje dag fra de døde, opfor til himlen, sidder ved Gud den almægtige Faders højre hånd, hvorfra han skal komme for at dømme de levende og de døde. Jeg tror på Helligånden, den hellige katolske kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Brødre og søstre, den opstandne Kristus kommer på usynlig vis til os gennem sin synlige kirke. Lad os bede om noget til at tro på hans opstandelse og hans nærvær iblandt os og i os, hvor han har etableret sit rige. At alle Kristi disciple trofast må deltage i undervisningen og fællesskabet i kirken, i brødsbrydelsen og bønnerne, derom beder vi. For statsmagterne i verden og deres forhold til kirkerne, derom beder vi. For alle, som har det ondt, må finde et levende håb i Jesus Kristus, derom beder vi. At vi i sakramenterne må se tegn på den usynlige Kristus, derom beder vi. For vores egen Sankt Nikolaj menighed, Herre, velsign menigheden og velsign firmanterne, som skal firmes i oktober, og give dem mod og styrke til at se frem til denne nye dato i forventning om de store ting, du vil gøre i deres hjerter, men velsign også alle dem, som er faldet fra kirken. Drag dem tilbage til din kirke, drag dem tilbage til din barmhjertighed, og lad mange omvendelser finde sted. Derom beder vi. For alle som lider, som jeg har været inde på, Herre, vi beder dig om, at du ser i noget til dem, som lider allermest netop nu. At du er hos dem, lad dem fornemme, at du er dem nær, de ensomme, de ældre, de syge, dem som er smittet, og dem som de efterladte, ved dem nær, Herre, og giv dem trøst og styrke i denne svære tid. Velsign sundhedspersonalet, vores regering, at de fortsat tager de rigtige beslutninger, så takker vi dig for her den tendens, der er her i Danmark, som er positivt nedadgående hvad virusen angår, og vi beder om, at denne tendens må sprede sig til hele menneskeheden, så denne virus nu må stoppe i Jesu navn. Derom beder vi. Disse er alle vores bønner, og særligt også bønnerne for vores afdøde. Takker vi dig for, at du bønhører ved Kristus, vor Herre. Amen. Nu vil vores kameramand, trofaste Kevin, sætte MobilePay-nummeret på, og ligeledes kirkens kontonummer. Og jeg må sige mange tak, rigtig mange tak endda, for de mange penge, der er kommet hen over de sidste uger. Det er rigtig mange penge, 10-12.000 og måske mere. Og det skal I virkelig have tak for, både til kollekterne og i menigheden, men også til de nye klokketårn, som vi påbegynder her i næste uge. Så også i dag siger jeg tak for jeres generøsitet, og tak for en god kollekt. Lovet være du, vor Gud, verdens Herre, for brødet vi har modtaget af din gavmildhed, dette brød frembragt af jorden,
Ved menneskets arbejde bærer vi frem for dig. Lad det for os blive livets brød. Lovet være Gud i evighed, som vand blandes med vin. Forener Kristus os med sin guddom, han som bødte os som menneske. Lovet være du, vor Gud, verdens Herre. For vinen, vi har modtaget af din gavmildhed, denne vin frembragt af vinstokken. Ved menneskets arbejde bærer vi frem for dig. Lad den for os blive frelsens kalk. Lad os forenes i bøn, at vor forgave må blive Gud til behag. Herre, opfyldt af påskens glæde, frembærer vi de offergaver, hvormed du på underfuld måde fornyer og nærer din kirke ved Kristus, vor Herre. Herren være med jer, og bløft jeres hjerte. Lad os takke Herren vor Gud. Sandelig er værdigt og retrægtigt og til vor frelse, at vi altid bekender dig, Herre, men frem for alt i denne tid, med endnu større jubel priser dig, nu da Kristus fra påskelam er ofret. For han er i sandhed det offerlam, som bortog verdens synder. Han gjorde vor død til intet ved selv at dø, og gengav os livet, da han opstod af døde. Derfor jubler hele jordens kreds i påskefestens overstrømmende glæde. Ja, også himlenes kræfter og englenes herskare lovsynger din herlighed, i det de uden ophør synger. Disse gaver, at de til vor frelse må blive, vor Herres Jesu Kristi legeme og blod. For i den nat, da han blev forrådt og frivilligt gik ind til sin lidelse, ja, der tog han brødet, fremsagde takkebønnen mod den, rakte det til sine disciple og sagde: Tag det og spis alle deraf. Dette er mit legeme, som hengives for jer.
Lige så tog han efter måltid kalken, fremsagde takkebøn, rakte kalken til sine disciple og sagde: Tag den og drik alle dage. Det er kalken med mit blod, den nye og evige pagts blod, som udbydes for jer for alle til syndernes forladelse. Dette skal I gøre til min iværkelse. Troens mysterium. Herre, vi forkynder din løn, vi priser din opstandelse, vi forventer dit komme i herlighed. Derfor fejrer vi, Fader, minder om din søns død og opstandelse og frembærer for dig livets brød og frelsens kalk. Vi takker dig, at du lader os stå for dit ansigt og tjene dig. Ydmygt beder vi dig, lad os, som har del i Kristi legeme og blod, af Helligånden blive samlet til et. Herre, se noget til din kirke, som er udbredt over hele jorden. Lad den vokse til din kærlighedsfylde, i fællesskab med vor pave Frans og vor biskop Tjeslav, og alle præster og diakoner. Se også nådigt til vores brødre og søstre, som er sovet ind i håbet om opstandelsen, og til alle, som er gået bort i din barmhjertighed. Lad dem skue dit ansigtslys. Vi beder dig, forbarm dig over os alle. Lad os få del i det evige livs fællesskab, sammen med den hellige Guds moder, Jomfru Maria, hendes brudgom, den hellige Josef, med apostlene, den hellige Nikolaj, den hellige Faustina, den hellige pave, Johannes Paul den anden, og alle helligerne, som tiderne igennem har levet efter din vilje. Forund os sammen med dem at forkynde din herlighed med vor lovsang ved din søn i Jesus Kristus. Ved ham og med ham og i ham tilkommer dig, Gud Fader, den almægtige, i helligernes enhed, al herlighed og ære fra evighed til evighed. Amen. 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 Lad os nu bede, som vor Herre Jesus Kristus selv har lært os. Fader vor, du som er i himlen, helliget vorde dit navn. Komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, så på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men frels os fra det onde. Ja, frels os, beder vi dig, Herre, for alt, hvad der er ondt, og giv os fred i vort dage. Fri os ved din miskundhed fra synd, og gør os trygge i alle trængsler, i forventning om det salige håb, og frelse os, Jesu Kristi komme. Herre Jesus Kristus, du har sagt til dine apostle, fred efterlader jeg jer, min fred giver jeg jer. Se ikke på vores synder, men på din kirkes tro, og før den efter din vilje til fuldkommen enhed og fred, du som lever og råder, Gud i al evighed. Herrens fred være altid med jer. Lad os ønske hverandre fred. Guds fred være med jer, brødre og søstre. Oh,
vores liv. Kom og kom, Herre Jesus. Se det Guds lam, som borttager verdens synd. Salige de, som er indbudt til lammets bord. Herre, jeg er ikke værdig til, at du går ind under mit tag, men sig kun et ord, så bliver min sjæl helbredt. Kristi legeme og blod bevarer os til det evige liv. Amen. Og så forener vi os nu her i kirken og derude i hjemmene i den åndelige kommunion, hvor Herren kommer til jer nu. Sid stille og luk jeres øjne og bed bønnen, der kommer op på skærmen.
etablere dit rige. Han som lever og råder med dig i Helligåndens enhed, en Gud fra evighed til evighed. I efter velsignelsen, så vil vi bede barmhjertighedens rosenkrans, og den vil vi også livestream, og vi vil bede litaniet til Guds barmhjertighed. Men jeg vil benytte lejligheden til at ønske jer en rigtig god barmhjertighedens søndag. Her den første søndag efter påske. Vær det smukt. Gå en tur og hold afstand. Vask jeres hænder og sprit jeres fingre og bed jeres bønner. Og bed jeres bønner, venner. Så går det alt sammen op i en højere enhed. Tak til organisten og tak til kameramanden. Og tak til alle jer, der har været med derude. Vi er kirke på en anden måde, men skal love for brødre og søstre. Vi er kirke. Herren være med jer. Den almægtige Gud, Fader, Søn og Helligånd, velsigne jer. Gå bort med Kristi fred. Og så synger vi vers 1 og vers 5 og vers 7 af nummer 264. 1, 5 og 7.
Evige Far, vi fremlærer for dig din elskede Søns, vor Herre Jesu Kristi legeme og blod, sjæl og guddommelighed, for at sone vores synd og hele verdens synd, for hans smertefulde lidelses skyld. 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 Evige Far, vi fremværer for dig din elskede Søns, vor Herre Jesu Kristi legeme og blod, sjæl og guddommelighed, for at sone vores synd og hele verdens synd, for hans smertefulde lidelses skyld. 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 Evige Far, vi fremværer for dig din elskede Søns, vor Herre Jesu Kristi legeme og blod, sjæl og guddommelighed, for at sone vores synd og hele verdens synd, for hans smertefulde lidelses skyld. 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 Hellige Gud, hellige almægtige Gud, hellige udødelige Gud, hav barmhjertighed med os og med hele verden. Hellige Gud, hellige almægtige Gud, hellige udødelige Gud, hav barmhjertighed med os og med hele verden. Hellige Gud, hellige almægtige Gud, hellige udødelige Gud, hav barmhjertighed med os og med hele verden. Jesus, jeg har tillid til dig. Jesus, jeg har tillid til dig. Jesus, jeg har tillid til dig. Hellige Faustina. Hellige Faustina. Hellige Faustina. Fra Faustinas dagbog. Litaniet til den guddommelige barmhjertighed. Lad dem, der tvivler, læse disse betragtninger vedrørende den guddommelige barmhjertighed, og de vil blive fyldt med tillid. Når jeg holder en lille pause, siger I, jeg stoler på dig. Guddommelige barmhjertighed, som vælger fra faderens favn. Guddommelige barmhjertighed, den største af Guds egenskaber. Jeg stoler på dig. Guddommelige barmhjertighed, ufattelige mysterium. Guddommelige barmhjertighed, den kilde, der vælger frem fra den velsignede treenigheds mysterium. Guddommelig
guddommelige barmhjertighed, som ingen forstand kan fatte, hverken blandt engle eller mennesker. Guds guddommelige barmhjertighed, hvorfra alt liv og glæde udgår. Guddommelige barmhjertighed bedre end himmelen. Guddommelige barmhjertighed, kilden til under og mirakler. Guddommelige barmhjertighed, der omfatter hele universet. Guddommelige barmhjertighed, der nedsteg til jorden i den inkarnerede ords skikkelse. Guddommelige barmhjertighed, der flød fra det åbne sår i Jesu hjerte. Guddommelige barmhjertighed, der er indeholdt i Jesu hjerte for os, især sønder for sønderne. Guddommelige barmhjertighed, uundgåelig i indstiftelsen af den hellige Eukaristi. Guddommelige barmhjertighed, i grundlæggelsen af den hellige kirke. Guddommelige barmhjertighed i den hellige sakrament, i den hellige dåbsakramente. Guddommelige barmhjertighed i vor retfærdiggørelse gennem Jesus Kristus. Guddommelige barmhjertighed, der ledsager os gennem hele vort liv. Guddommelige barmhjertighed, der omfavner os, især i vor dødstime. Guddommelige barmhjertighed, der skænker os udødeligt liv. Guddommelige barmhjertighed, der ledsager os hvert øjeblik af vores liv. Guddommelige barmhjertighed, som bevarer os fra helvedes ild. Guddommelige barmhjertighed i omvendelsen af forhærdede syndere. Guddommelige barmhjertighed til forbløffelse for engle og ufattelige for helgener. Guddommelige barmhjertighed ugrundelig at forstå i alle Guds mysterier. Guddommelige barmhjertighed, der løfter os ud af enhver elendighed. Guddommelige barmhjertighed, kilden til vor lykke og glæde. Guddommelige barmhjertighed i det kald, der drager os frem fra intethed til eksistens. Guddommelige barmhjertighed, der omfavner alle hans hænders værker. Guddommelige barmhjertighed, kronen på alle Guds værker. Guddommelige barmhjertighed, hvor i vi alle er nedsænkede. Guddommelige barmhjertighed, søde trøst for forpinte hjerter. Guddommelige barmhjertighed, eneste håb for fortvivlede sjæle. Guddommelige barmhjertighed, hvile for hjerter, fred midt i frygt. Guddommelige barmhjertighed, hellige sjæles fryd og ekstase. Guddommelige barmhjertighed, der indbyder os håb imod alt håb. Lad os bede evige Far. I dig er barmhjertigheden grænseløs, og din medlidenhed skat er ufuldtømmelig. Se kærligt på os og forøg din barmhjertighed i os, så vi i vanskelige øjeblikke hverken fortvivler eller mister håbet, men med stor tillid underkaster os din hellige vilje, som er kærligheden og barmhjertigheden selv. I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. I Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Amen. Kevin vil lidt senere, eller her umiddelbart efter, sætte mobile-nummer på igen, hvis der er nogen af jer, der ikke har været med hele tiden. Og er der nogen af jer, der ønsker at støtte klokketårnet, skal I være velkomne til det. I skal bare skrive til klokketårnet. Som sagt, en god dag, og tak for nu. Vi sender igen
rosenkransbønnen i aften kl. 18.